Er det Hansen? Ja, goddag, mit navn er Henrik Jensen. Jeg ringer fra BT. Ja, Må jeg tale med Tommy Hansen? det må du godt. Du taler bare. Hvad siger du? Du taler bare. Ja, jeg skal lige høre, bor du Limburg Allé nummer 43? 2791 i Dragør. Vent i 2 sekunder, jeg skal lige have noget strøm på min telefon her. Ja, det gør jeg. Det gør du. Jamen ved du hvad, så har jeg den glædelige nyhed, at du har vundet i vores, du har deltaget i en konkurrence på vores hjemmeside. Roger Waters. Lige præcis. Ja, hvor er det godt, mand. Hold kæft, mand. Ej, hvor er det godt. Så tillykke med det. Det har jeg drømt om hele livet, det her, mand. Okay. Jamen, du har vundet hovedpræmien. Ej, hvor er det fedt. Så, 2 VIP-billetter. Og så har du vundet en basgitar oveni. Ja, nu er Roger Waters. Præcis. Ja, det er hans, ikke? Og så har du også vundet et backstage-møde med ham bagefter. Ej, hvor er det efter koncerten. Det er bare så igen. Hvor er det fedt. Så tillykke med det. Jeg skal lige høre, hvem skal du tage med? Fordi nu har du fået 2 billetter. Det skal vi jo så ind og skrive på vores hjemmeside, så jeg kunne godt tænke mig at vide, hvis jeg må vide det. Ja, jeg tager min bedste ven med, så det... Din bedste ven? Ja, det er... Hvem er det? Han hedder Finn Henriksen. Finn Henriksen? Yes. Er det bare F-I-N-N? Ja. Okay. Og så skal jeg lige spørge, hvor længe har du været fan af Roger Waters? Det har jeg været siden... siden jeg var en lille dreng, faktisk. Er det rigtigt? Ej, så er det jo fantastisk jo. Kanon, mand. Det er jeg rystet. Jeg har en meget speciel bog, som jeg tror, han vil blive pænt overrasket over at se. Okay. Jeg må tage den med og få ham til at signere. Gud ja. Du tager bare bogen med, så signerer han den. Det er kanon, mand. Ved du hvad, du får lige min sekretær, og så aftaler jeg lige med hensyn til afhændelse af billetter og guitar og alt det der. Jeg er helt oppe at ringe. Det var bare den bedste. Du får hende lige. Ja, perfekt. Det er godt, ja. Tillykke endnu en gang. Hej. Jo, tak, hej. Hey bro, hvordan går det? Ej, det lå jeg. Du er bare en sød, du er. Hvor er du tavlig, mand. Synes du det? Jeg synes, det var morsomt. Kæft, hvor er du tavlig, mand. Nej, det synes du da ikke, hva'? Jeg synes, det var morsomt. Ja, det synes jeg ikke. Gjorde det ikke det? Nej. Det kommer ikke på BT. Kæft, hvor er du tavlig, mand. Jamen, hvem skulle du have med? Ja, jeg skulle have Finn med, det sagde jeg jo også til dig, mand. Det var da derfor. Det synes jeg da ikke, du kunne være bekendt. Ja. Kæft, mand. Nej, jeg synes faktisk, det var morsomt. Ja, det er bare tavligt. Ved du, hvor skuffet jeg er nu? Altså. Nej, det ved jeg ikke. Meget. Ja, det kan jeg da godt forstå. Fair nok. Hvor er det tavligt, mand. Men, du har taget bukserne med. Ja, det er. Det er sjovt, det er ikke? Jo, jeg synes, det er ret meget morsomt. Nu har du så et eller andet, du kan hævne, jo. Ja, det skal jeg nok få gjort. Ja, det er helt sikkert. Det bliver meget værre. Gør det det? Det kan du da ikke være bekendt. Nu vil det da ikke om lidt af det. Du vil slet ikke tro på det. Ja. Nu vil du ligegyldigt være, så vil du ikke tro på det. Nej. Nå, men jeg ved ikke, hvornår det bliver udtrukket. Ja, det er blevet udtrukket. Nej, det står ikke på hjemmesiden. Nej, men det er blevet ud. Der står det den 6. maj, senest kl. 12. Okay, det kan godt være, det ikke er blevet udtrukket endnu. Offentliggjort nu. Nå. Det er bare en sol, mand. Det glemmer jeg da ikke for at sige det der. Det er helt vildt. Hvem var det, jeg snakkede med? Der er en, der hedder Henrik Fischer. Ja, det har jeg om. Det har han kender jeg godt, jo. Ja, han var med ind og se, Ja, han var der til boksekampen, ja. Ja, det var han. Og han var også med ind og se, Star Wars. Shit, hvor er du bare en bitch, mand. Jeg gider sikkert snakke med ham om Stig. Jeg er faktisk rimelig travlt. Okay. Ja, du skal jo også ringe til nogen. Du skal ringe til Finn. Ja, og ved du hvad?
Derfor din Audi, den får lige nogle kriser af dagene, jeg gør. Okay, nå, så må vi jo se på det. Den tid, den glæde. Okay. Du hilser. Hej. Hej.